Hvad så alle sammen, og velkommen til episode 7 af FIFA julekalenderen. I forrige episode, som... Altså, I forstår, hvad jeg mener, når jeg siger forrige, så er det min forrige episode. Så episode 5, I ved, hvad jeg mener. I episode 5, altså min forrige episode, der fik vi skrabet 15.000 coins sammen, som vi kunne opgradere med. Og den her gang har jeg brugt en del af de der coins i forhold til forrige episode, hvor jeg kun brugt 2 ud af 21.000. Men det lader vi lige ligge. Hvem jeg har opgraderet, det kan I finde ud af lige om lidt. Nu hvor det her det er episode 7, så håber jeg så snart, at vi kan komme lidt i gang med de der skills. Fordi vi har ikke rigtig lavet så mange gode skillmål. Vi har sådan haft lidt for Ben Arfa, men det har ikke været magisk nok til at betragte af, hvor gode stats han egentlig har. Og det her det er episode 7. 7 er det ultimative skillnummer, som alle i Sunday, altså du ved, hvis du spiller Sunday League. Ham der har nummer 7, det er ham der tror han kan have skills. Og siden Ronaldo slog igennem i United, så har 7 bare været det nummer, man bruger, når man er skiller. Eller i hvert fald, når man tror, man kan lave skills. Personligt spillede jeg altid selv i den der 11, hvor du ved, lige bag angriberen ligger de der dybde afleveringer til kanten til angriberen. De kalder mig Mesut Özil. Eller det gjorde jeg selv, men lige meget. Nok om mig. Som sagt, hvis du stadigvæk er ny til den her serie, så kan du i hvert fald se reglerne, de skulle gerne stå heroppe omkring. Og har du slet ikke set nogen af de her afsnit, så kan du se, at der ligger en playlist ned i beskrivelsen. Selvfølgelig husk at subscribe til mig, til at starte ud med. Hej. Derudover skal du selvfølgelig også subscribe til Miller. Han ligger også ned i beskrivelsen. Men vi har ventet længe nok. Vi skal se, hvem jeg har opgraderet på vores sølvhold. Og her kan I se, det er en helt ny frispark specialist, vi har fået ind på holdet. Fordi jeg havde lagt mærke til, vores højeste spiller i frispark, det var vist Ben Arfa med sådan 75'erne eller sådan et eller andet. Så jeg tænkte, vi skal have en spiller, der kan sparke frispark ind. Og det må man sige, at ham her Christian Eriksen, han kan. Ingame mener jeg, at han har 85 frispark. Og det er jo selvfølgelig også fint nok. Men han har god i skrue i hvert fald. Og så er han jo dansker, så det giver forhåbentlig lidt. Ikke at han spiller specielt godt på det danske landshold. Men nok snik snak. Jeg synes bare, vi skal komme i gang med den første af to kampe i denne episode. Og forhåbentlig få skruet nogle gode mål. Og i den allerførste kamp kommer vi op imod, at det er fuld, nej, det er ikke fuld fransk. Der ligger lige en random Lucas på den offensive midt. Han har også en tip, og vi ved, hvor farlig han er. Ellers et okay brasiliansk hold. Et brasiliansk hold. Med nogle gode midtbandspillere, som både kan gå frem og tilbage. Men vi håber selvfølgelig, at vi kan bryde den der defensiv ned og få skruet nogle gode mål. Ruller forbi. Den lever stadigvæk. Den lever stadig. Ben Arfa. Var der en el? Jeg tror faktisk, der var en el. Ben Arfa, vi prøver højrebenet. Og vi er tilbage til Sunday League standard hos dommerne. Og så får der... Åh, der så er der frispark der. Så det er godt, vi har parter, for han er hurtig, og han takler alt. Sidst jeg kiggede, der var fodbolden kontaktsport. Og giver du gul? Du giver ikke gul. Ligger den lige videre. Så prøver vi langskud fra Christian. Okay, så hans langskud, de virker okay, kan man sige. Ikke heller Hanuglu niveau bevares. Men han har ikke spillet sig i holdet endnu. Jeg svæver, Redmond, han er simpelthen mit svar på Dennis Rommedal for Danmark. Det eneste, han gør, det er simpelthen bare at løbe ned ad højrekanten, og så løber Redmond bare. Kan vi fortsætte? Det er Rommedal på niveau. Det er Rommedal på rov. Det er Rommedal på rov. Og selvfølgelig, en typisk Rommedal. Han tror ikke. Ben Arfa. Det er godt lavet Ben Arfa. Vi prøver at fyre den op i hjørnet. Jeg så den der lige op i hjørnet. Og så kommer der lige sådan en lap fra Rufier. Okay, tag. Den lever stadig, tag. De der to stars skills, det betaler sig ikke. Okay, han taklede sig selv. Det skal vi udnytte. Antep banken op i hjørnet. Se, når forsvarsspillerne de takler sig selv, så skal man udnytte de gaver, man får. Og Antep, han er kynisk. Hvilket siger en del, at han faktisk er en af vores bedste afslutter. Fordi jeg mener ikke, han er specielt god til at afslutte. Men når han kan banke den der op i hjørnet, så klæder vi ikke. Første frispark i kampen. Første frispark med Eriksen i klubben. Det er 37 meter ude omkring sidelinjen. Men det er lige meget, vi har Christian Eriksen. Vi kører den ind. Vi giver den fuld skrald, og den sidder lige den... Igen, han har ikke lige frem spillet sig af holdet. Man kalder Hanuglu, han har sat den der op i hjørnet. Sig det meget. Vi skal have nogle skills ind, ellers er det her ikke et skillmål. Sjov nok. Kør rundt. Det er godt lavet. Det er Ben Arfa. Så er der skillmål, og et skillmål afsluttet af vores 5-star skiller Ben Arfa. Det er lidt... Det er de simple skill. Skal lige have S'et på. Men det virker, og det giver os et skillmål, og forhåbentlig også en sejr. Det er lidt en roulette, Ronaldo chop en roulette til, og så bliver den banket op i trekanten. That's what she said! Fik her, vi skal lukke ned for hans højre ben. Eller lad ham komme til afslutning, så han kan ligge den lige ind i hjørnet. Det styrer I jo selv. Okay, han får en reducering. Der er heldigvis ikke så lang tid igen.
Okay, der er stadigvæk sådan en fjerdedel af kampen. Men vi har i hvert fald været bedre end ham, og det er vel reelt set kun hans anden skud inden for rammen. Så vi satser på, at vi kan holde den her sejr, måske endda udbygge den. Og så sender vi Nathan Dennis Redmond Rommedal. Det er et langt navn. Og Rommedal finder Jenkinson. Og Carl. But damn it, Carl. Ej, det er tredje gang i kampen. Åh, hvor er det pinligt det her. Og her fløjter en meget tvivlsom dommerkampen af. Vi vinder desværre kun 2-1. Men der var et skillmål involveret, så vi får i hvert fald en del overskud i coins efter den her kamp. Eksen med 6,8 rating, det synes jeg er unfair. Han var virkelig god offensiv og defensiv. Men ingen scoring eller assist i hans debut. Men vi får et mål med Ben Arfa. Vi får et mål med Antep, så det er fint nok. I kamp nummer 2 skal vi møde et hold med Kalahanuglu. I ved, hvad han kan levere, når mindre I er ny på kanalen. Så velkommen til. Men Kalahanuglu, til jer, der ikke har set ham i min Road to Glory, så er han fuldstændig vanvittig, når det kommer til langskud og frispark. Javier Hernandez, Draxler og Vargas. Så en farlig nok offensiv, som forhåbentlig ikke skruer for mange mål på os. Men en defensiv, vi godt burde kunne bryde ned. Redmond lægger den ind. Der er en helt fri Eriksen. Og Eriksen med fancy finish. Jeg vil bare ikke kalde det et skillmål, fordi det er det eneste skill, der er i angrebet. Det er reelt set den der afslutning. Sådan støttebens afslutning, eller hvad fanden man kalder det. Og man kan se, det der er ikke ligefrem udsolgt til ellers en fremragende topkamp. Men den her afslutning, den skal man ikke tage fra Eriksen. Hans første mål i klubben. Ikke et frispark, ikke et langt skud, selvom han havde muligheden i første kamp. Men en lille fancy finish klæder vi heller ikke over. Okay, Hernandez, vi skal ikke have nogen indlæg. Ja, selvfølgelig er der straffe. Når du falder i feltet i FIFA, så ved du godt, der bliver fløjtet for straffe. Men Kalahanuglu mod Årsted. Vi ved godt, hvem der vinder den duel. Det bliver så Claus Meier i stedet for. Eller A. Meier, ved ikke hvad det står for. Vi kaster os til den forkerte side. Ikke så godt. Den her udligning skal forhåbentlig ikke betyde så meget. Et straffe, det kan alle få. Men kan alle score et sygt langskud med Christian Eriksen? Nej, det kan de ikke, for det er kun mig, der har ham på holdet. Så, men kan de lave skillmål med inform Ben Arfa? Det kan de nok heller ikke. Kan de gøre det for kickoff? Kan vi fyre den lige op i hjørnet? Det kan vi. Og der er to skillmål, så jeg kalder det skillmål, og så er det ude på feltet. Så jeg tror, det var en meget lang sætning, jeg fik sagt, fordi jeg tror både, han nåede at give bolden op, og så nåede jeg at tackle. Nå, det var mig, der gav bolden op. Så jeg giver bolden op, og så løber jeg ned, laver lige den der roulette, og så kører den til, flikker den lige, og så skyder jeg op i hjørnet. Jeg skulle blive kommentator med den måde, jeg kommenterer målene på. Men Ben Arfa, det er godt lavet. Ben Arfa kommer igennem, det kan blive smukt. På Lars flik, så prøver vi flugteren. Jeg så bare, hvordan der dannede sig en regnbue med Kazooie og FIFA Rally, der sad og klappede af mig, og så forsvinder det bare på ét splitsekund. Tage, sender lige Redmond igen, så løber vi lige ned, og så banker vi den op kort hjørne. Jeg elsker, når jeg kommenterer, og jeg siger noget, og de så faktisk gør det. Det sker sjældent, men når de gør det, så lyder det bare så godt. Så Redmond, han følger mine instrukser til punkt og prikke, og vi får en 3-1 scoring. Igen, ikke en skillscoring, men en scoring, der lige ligger 2.000 coins oveni, det tager vi gerne med. En Sokbier vender lige rundt. Vi sender lige Antep, kommer lige forbi, og jeg synes bare ikke et skill move, som er en simpel heal to heal, det er nok til et skill mål. Desværre, det er jo egentlig meget godt lavet. Især fordi det er lidt svært i FIFA 15, inden det var 14, men den virker stadig, og vi får scoret for en halvspidsvinkel til 4-1. Jeg synes bare, det skal give 2.000 ekstra i stedet for de der 4.000. Kan I ikke se, vi gør det i overtiden. Christian Eriksen lægger den ud, kanten af feltet, Hartem, Ben. På den tvivlsomme afslutning med alle de fantastiske tilskuere, som valgte at blive alle 90 minutter, så slutter kampen med Eriksen. Han får sit første mål for klubben, og vi får en 4-1 sejr. Og jeg kigger lige på, hvor mange point, eller nej, ikke point, men coins vi samlet har skrabet sammen, så vi kan opgradere i næste episode. Jeg ved, det er på den gode side af 15.000 coins, så vi ser lige, hvad det bliver. Og så lukker vi episoden af. Efter den første episode af den serie, hvor vi spillede lidt tvivlsomt og ikke fik de bedste resultater, kan man roligt sige, så har vi altså vendt rundt på tingene og er begyndt at finde vores flow, især Ben Arfa er kommet godt ind i serien og scoret i den her episode hele 2 skillmål. Og efter den sidste kamp, hvor vi altså samlet skrabbede hele 15.000 coins sammen, første kamp skrabbede vi 11.000 coins sammen, min matematik siger, coins. Så der røg mine coins lige en del ned i tilfælde, at jeg skal bruge dem. I hvert fald så var det afslutningen på episode 7 af FIFA julekalenderen.
Hvis du kunne lide videoen og fortsat støtter den her serie, både mig og Miller, så smid en stor thumbs up på videoen. Er du ny på kanalen, så tryk ind i abonner. Har du ikke set de forrige afsnit, så husk at tjekke playlisten ud nede i beskrivelsen. Husk at subscribe til Miller. Ellers så var det alt herfra. Vi ses næste gang. Jeg siger det bare igen. Glædelig jul. Hej hej.